Skal vi starte op eller ned? Ja. Piggemand, piggemand. Hvor er du? Der er du. Jeg spiller drengen. Også det. Nej, du har ikke Rooney. Jæger. Så jeg er Thunder med shotgun. Ej, ikke med shotgun. Med shotgun. Sagde du Thunder Clash? Thunder Clash. Oh, nej. Det var en god kombi. Hun skulle have det der skjold der, og så kunne hun heal. Hun kunne både tage liv, hun lige slå den over, så kunne du tage liv fra de andre, eller så kunne du heal. Med Thunder Clash skjold. Det er game breaking. Kan de ikke bare kalde hende for Thundercond i stedet for? Ja, det skulle jeg til at huske. Åh, hvis du nu er fede! The King? Hvad? Jeg er stadig ikke kommet ind endnu, det glæder mig til. Men der står blame fede. Det er jo heller ikke, det er jo heller ikke nemt at komme ind i Thundercond. Jo. Du burde jo vide alt om, bare spørg din eks. Ja! Ej, det var nemt. Nej, det var ikke sjovt. Jo, det var det faktisk. Jo. Slag killing. Jeg kunne tænke godt en eller anden dag, jeg tænkte mig at møde hende. Det er næsten lige før, det ikke er spild af tid at reinforce væg lige ved siden af hinanden. Nej, jeg kan ikke ham. Er det mig, du snakker til? Nej. Okay. Hvem snakker du så til? Til dig, din bums. Jeg skal jo sætte muten alligevel. Ja. Jeg bad om at skrive på flere timer siden, men altså... Selv han fatter ingenting. Hva? I did my dance one time on TikTok, I went viral with it. Bomb located by op. Jeg kommer på den. Så du skal løbe bare. Point, Ronny. Du skal ikke gå ready, i hvert fald. Ah. Why that? Der har jeg lukket af. Ah. Jeg sidder og piller os lige nu. Så der er pris på. Så faktisk skal jeg løbe ovenpå. Jeg går ovenpå, Philip. Okay. Prøv at lade være med at lægge dig dernede. De skyder dig i hovedet. Jeg laver et late spawn peach. Hvor skyder de mig ud af den? Ja, udefra. Det er der, man fucking drone ind. Der var en i vejen. Der er en god. Jamen, det er ude ved bakery. Tæt bakery, eller hvad? Jamen, hun er død i bakery. De åbner. Husk nu, jeg sidder ovenpå, ikke? Så lad være med... Ja, jamen, det er også derfor, vi pusher ikke frem. Vi holder bare. Nej, lige præcis. Jeg har en nomad. Jeg bliver bare spotscannet her. Der er en drone herovre, der bliver med at komme ind. Ja, det er fint. De prøver bare at lukke dig, som du kigger. Philip, sig noget. Jamen, de står bare derude. Hvor de... Det er ikke farligt. Okay. Der er en i Small Bakery. Ja, Small Bakery, ja. Jeg bliver sådan på her. Nej, der er ikke noget. Den holder. Åh, okay. Oh, fuck. Hvor er døren? Small Bakery. Hvorfor dør han ikke, når jeg skyder? En oppe af mig. Hvorhenne, Philip, ved du? Jeg tror, han får noget liv, Kasper. Okay. Jeg har ikke op ovenpå lige nu. Der sidder i vinduet, Philip. Udenfor. Ja, der er to. Ikke lige nu, ikke lige nu. Det her. De er inde op ovenpå. De har Ja, det ryger nu det hele. Ja, men for helvede. Ja. De kan komme ind og plante bakery. Husk det. Han er deroppe, Jonas. Han er downet. Nej, men der er en mere. Ja. Down to 15 seconds. 10 seconds left.
Hold kæft. Meme. Han planter lige til højre. En tilbage. Jeg har lang gang, hvis jeg kommer nu. Han er oppe. Han er oven på dig. For som du kan få en vinkel på den. Godt spillet. Hold kæft, det var ringbold. Han dukkede sig, ja. Det gjorde han. Nej, du skulle bare skudt. I stedet for den der C4 der. Hvorfor svang du ikke bare på ham, i stedet for at begynde at kaste den der C4? Jeg tror ikke, han har set mig til at starte med. Ej, det var dumt det der, mand. Den var du selv... Det var bare... Det var godt spillet, Nicolas. Ja. Tak. Hvad sagde du om by før? Amby? Du skulle tage og spørge mig om noget før. Ikke endnu. Jeg skal nok gøre det. Jeg får skæld ud, hvis jeg laver noget andet end det jeg er i gang med på PlayStation åbenbart. Ja, og lige nu snakker du om Amby. Er det... Det er fandme bare ikke i orden. Nej, for det er bedre til at være på PlayStation. 30 sekunder, okay. Secure the bombs. Åh, nej! Hahaha! Åh, ej, kom igen. Der er droner, kan du over på mig. Jesus Christ, der er mange droner. For det kalds kroner. Det der fucking Karlskrona piss. Be ready for hostile action. Laser gate in position. Camera deployed. FIFA. Jeg er stukket, gutter. Der er ingen på mit vindue mod øst, inden på side. Der er ingen, jeg er pinst lige nu. Han er død. Der er en mere. Død da, for helvede. Nice. Det var Oster. Står en på vest. Skylight. Ja, sagde nogen på siden, du. Yes. De åbner hernede nu. Ej, han er droppet der. Droppet vest. Okay, de har en Monty. Ja, jeg sidder her, Kasper, hvis der er. Der er en inde på side, for helvede. Ja. Det er nu, Ronny. Op ad right limit. Jeg kører ud og vent. Ja. Hvis du går op der, Nicolas, så er der nogen. Ish. Nå tør jeg ikke gå. Ja, bare vent. De skal presse frem på en af dem. Sidder begge to i cigar. Okay, så godt presse op, Nicolas, hvis du har lyst. Så fint der. Ja. Skal nok sige nej. Bare sidde og vent. Bare vent. Monty åbner her. Ja. Han svinger lige om lidt, Nicolas. Tror jeg. Nej. No mind. De gør klar til at gå ind i freezer. Ja. Lad være med at spam spot. De er inde i freezer. En inden freezer, den anden er cigar. En freezer, en cigar. Anden kommer ind. Freezer. Begge er freezer. Begge går videre bar. Begge er bar. Jeg bliver spottet. Bliver plantet i baren. Ja. Og Sledge står på B. Op4 has deployed a diffuser, you need to destroy it. Oh fuck, dog, lige bag om. Det er rigtig godt. All friendlies were eliminated.
Hvis man ikke får lov til at hoppe ned. Jeg bare spiller noget med. Jeg får en med Lucy. Hvad? Med Lucy? Ja. Kan vi da godt. Bare med lidt hjælp, for helvede, de hopper bare ned. Så lurer de ind. Så skyder folk i ryggen. Protect the bombs. Så er vi okay? Vi kan lukke ved dig lige nu. Ah, den er ikke så. Vinduer. Ja. Granat op fra. Hænger en på A-vinduet igen. White vindue. Ja. Jeg kigger med, Kasper. Der er nogen lige droppet red, tror jeg. Det lå sådan. Man kan en op fra. Jeg kigger med, Kasper. Ja, men der bliver sådan. Monty også plus 1 til. Fik en. Monty er der stadig. Monty død. Jeg bevæger mig væk, Kasper. Jaaa, en på red, to på red. Jeg går på red. Ellers skal jeg blive holdt bottom red. Okay, der er en derinde inden i freezer. For fuck's sake, man. Altså, hvad de holder? Hold nu fucking nogle vinkler, man. Det er da helt sygt, det der. Jeg er død for helvede. Ja, jeg var på vej for White, og jeg er på vej ind igen. Jamen, jeg sidder på White lige nu. Nå, I har en Twitchy cigar. Hun droner. Ja, og så er der en freezer. Twitch er stadigvæk cigar. One op 4 remaining. Ja, sidste er Twitch. Hun går White. Der er gennem der. Hun løber badeværelse, måske freezer. Står for badeværelse. Friendly last operator standing. Hun går. Ja, tak kamera lige. Badeværelseagtig. Nice. Det var da helt sygt, som de bare får lov til at vade ind, mand. De hopper bare ned. Vi dør. Altså, det er ikke. Dør der var fire mand i live. Men så siger jeg, at han kommer. Vi er fire mand i live. Jeg står med Kasper og har en fight ind i church, og lige pludselig bliver jeg shotgunnet i siden. Jamen prøv at, jeg bliver skudt, så jeg kan ikke se, hvor de går hen, når jeg bliver skudt. Altså, hvad vil du Cirka område. Der går lige et par sekunder, inden jeg kan gøre noget. Rønne, hvis du bliver skudt. Jeg sagde, der var en mere. Prøv at, jeg sagde, jeg har skudt en. Der er en mere. Hvorhenne? Jeg ved ikke, hvor du er jo. Skal jeg tage Maru, eller hvad ved I? Pas. Jeg har ikke lige nogen rødning til det. Så tager jeg ingen til. Kan jeg dække dig, når du hopper ned? Så kan du blænde ham, der har han hoppet ned, eller? Ikke hvis det bliver tegnet ordentligt. Men Ronny, caller du, at de er inde, eller caller du bare, at du er død, og der er en til? Fordi der, jeg sagde, der var small balcony. Og så sagde jeg, en død, og så sagde jeg, at der er en mere. Okay.
Bare der skete bare rigtig meget på samme tid. Altså, det ja, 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 men det er bare, jeg synes, det var det vildt, hun bare får lov til at løbe på tværs. Jeg tænker også, at vi har nogen stående over i... Jamen, det er der ikke. Jeg er den eneste, der holder hele Small Baltimore. Nå, jeg skulle holde white, så det var sådan lidt... Bold holder jo white, så alt ind imellem, der, det er jo fuldt åbent jo. Altså, Nicolas han render rundt nedenunder jo. Ja, jeg prøver at tage dem der nu. Jo, men jeg tænker, jeg tænker bare... Det er ikke det, der er problemet. Ja. Altså, det er bare, jeg sidder... Altså, hvis jeg ryger, så er der ligesom bare fri ball. Ja. Altså, jeg sad på badeværelset, så jeg ved ikke lige helt, hvorfor der er en, der sidder sådan konstant og holder white. Fordi jeg sidder jo på badeværelset deroppe, og jeg har sat barbed wire og så videre. Jeg tænker, der er jo noget sound cues. Jeg tager ikke Amaro, hvis de har frost på det vindue der. Det kan opstå. Mm. Jeg kan ikke engang se det. Stop, jeg tager hurtigt eventuelt. Kigger jeg lige en gang nævner os. Den tyder ikke noget. Man har sat noget lidt forskellige steder. Det kan jeg høre. Mm. Jeg skal bare lige finde ud af, hvor de er henne. Jamen, der er et vindue, der er flere. Ja, man har været altså sat lidt sjovt lidt forskellige steder. Jeg er oppe på taget, gutter. Nåååå. Bare lige at Philip til at smadre hat, så det er en af de andre, der kan gøre det. Hvis I kan vente, så kommer jeg lige en forsøg. Doc ligger og kigger op, han er lidt ramt. Jeg har en her også, lige op på... Lige under der, Kasper, til din venstre. Tak. Det vil gå også, som vi kan tage cigar. Hvis det er, så er der en lige på ping 4, et hoved. Okay, Kasper, var klar til at flytte dig, okay? Nu. Nice. Der sidder en østsiden af cigar. Altså en en frostmort lige rundt i op. Small balcony. Bare lige Vejdøren eller hvad? Philip. Jeg ved det ikke. Jeg blev bare skudt fra den side af. Ja, han er derovre. Han er den østlige side. Så jeg kan ikke rigtig komme. Hvad tænker komme. Vi? Hvor går vi ned? Altså, hvis jeg har ikke droner. Altså hvis I går cigar, så må I meget gerne jeg prøver at tage for sig. Der er Capcom, dreng. Der er Capcom, by the way. Ja, bare bliv ved med at skyde. Jeg er med dig, bold. Jeg er med. Stopper. Ååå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 å Tag 3 sidder der en. Han sidder der stadig. Åh, det er bare pres ham. Husk, der er Capcan. Godt, Ronny. Tag 3 lige gå ind på A. Jeg åbner her, drenge. Ude på tag 3 igen. Tag ham. Så der. Capcan. Jeg gænger lang, Kasper. Ja, han er dernede eller andet sted i det hjørne. Han er inde på A, han sidder ikke i hjørnet. Blander. Halv sekund mere. Ja, så er den tiden mere. Ved vi, hvor han er? Nej. Ja. Jo, han er A. Han er nede bagved. Han er helt nede bagved fra A. Ronny pusher. Ja, Ronny har den. Super. Snakspillet, drenge. Fucking det var godt, du var med, bold. På den. Ja. Jamen fanden, når du bare giver mig mulighed for, skal jeg nok tage den. Ja. Og jeg blev ikke blændet. Det må være rart. Det gjorde de andre! Givet hvordan det føles, Kasper, det ved jeg nemlig, ikke? Wow. Vi satte på, at de spiller deroppe igen, ikke også? Ja. Han kunne blive blindet. Ja, jeg har til hatsen, hvis det ellers, ja. Han blev først blindet af bold, og så løb han ud sådan helt forvirret, så fik han bare... Tror vi, I går deroppe igen, eller... Arh, det skulle også bare sats os. Jeg håber. Jeg overvejer at tage Maro igen, men... Hvem er ude at pisse? Ikke mig. Okay. Det er nødvendig. Pis mig i røde, mand. Du kan da bare gå ud. Så må du gå ud. Ah,
Jamen, det er dig, der har et problem, kan man sige. Ser han kont, kont, kust? Fuck, jeg elsker, hvis han begynder at bruge det ord. Han skal virkelig til at bruge kont. Skal vi åbne red? Jeg går ovenpå, som jeg plejer, og arbejder mig nedad. Jeg har vores spawn, Der er ikke nogen, der spawn picker. Beklager jeg, hvad skal det ikke, der skal ind? Der er en, der kigger over mod dig, Philip. Okay, der er en Kate, før han lukker nu. Du siger, du kigger over mod mig, hvilken retning, hvorfra, hvilken etage? Jeg kunne bare høre, at det er en vindue, der blev åbnet derovre, så det er sådan lidt anyone's guess. Okay, så det kan være hvor som helst, det er vinduet, der blev åbnet. Ja. Jeg kravler op. Der var flere, der blev slået på dig. Og så er ikke nogen herovre. Jeg er på taget, Philip. Det er også. Jeg droner lige. Ja, jeg kigger ned. Hvor mange har I bakery? 0 bar... Var det ikke 1 og Thunderbird? Ingen freezer. Han står der. Tør jeg at droppe ind, Philip? Ja, det gør du. Hvad er den? Jeg droner lige cigar, jeg kan ikke se nogen. Og så er cocktail. Ingen badeværelse. Ingen badeværelse, eller ikke nogen? Nej, ingen. Ingen. Okay, sorry. Nå, jeg kommer ned, jeg har ikke... Cigar! Hvorhenne? Kommer white. Kommer white. Ja, han er lige gået ned af white, Philip, jeg nåede ham ikke. Kasper, der ligger en herinde. En 5. Han ligger ned bagved her. Okay. Thunderbird går også ind på A, så der er ikke nogen B lige nu. Der er en, der går ud mod dig, Rolly, ved bare siden. Udenbart. Thunderbird står B igen. To on site. Presse ugen bliver dig, Kasper. Det er ikke ved siden. Jeg tager væk. Jeg tog den ene, Kasper. Fik en. Nej, freezer. Hvad fuck hedder det? Ja, der forvirrer du mig så lidt. Det kan jeg ikke bruge til noget, der. Det er bag barn, der. Counteren. Ja, det hedder counter, ja. Ja, det er fint. Kasper, for helvede. Blitz. Prøv at se, nu har han en succeshistorie der også. Blitz. Jamen, der skal jo ikke så meget til at give succeshistorie for de to der, Kasper. Åh, kæft, man. Bold med en MVP, og så Ronny bagefter, altså. Så ved man bare, at alle andre har en dårlig aften, ikke? Fuck mig, hvem så mange kills? Vi fik så mange kills. Vi prøver bold at snakke det op, kan I mærke det? Ja. Vi gør det. Blitz.